I dag der skal det handle om dolkhaler. Dolkhaler er nogle leddyr, som for os danskere er ret mærkværdige, men for amerikanerne, som har levet, vokset op på østkysten af USA, der er de her dyr lige så almindelige som strandkrabber. Dolkhaler er nogle dyr, som har været på jorden i næsten 500 millioner år. Og Paradoxalt nok så er de i dag i kraftig tilbagegang alle de steder, de lever. Så dolkalerne har en usikker fremtid, og i, i dag der vil jeg så komme ind på de interaktioner, der har været mellem dolkhaler og mennesker, og hvordan masseudrydelser gennem geologiske perioder og naturlige klimaændringer har påvirket den måde, dolkhalerne lever på i dag. På billedet her, der ser man seks dage gamle dolkhaler inde i æggene. Her ser vi den fra siden af, den har nogle små ben. Og så har jeg den den her ægmembran øh, omkring. Og her ser man dyret ind på busiden, også med ben igen. Og her ser vi den fra rygsiden, og der kan man se, øh, at dolkagen er delt op i to kropsdele, en forkrop og en bagkrop. Den her dolkale her er faktisk et tomt hudskifte af en dolkale. Og den har jeg fundet i forbindelse med undersøgelser af dolkaler på USA's østkyst. Øhm, og sådan en doldkal, når den vokser, så foregår det altså ved, at den kaster sin ydre rustning af, som det her skjold udgør, og danner en ny. Og her kan vi så genfinde øh, den todelte krop med en forkrop og en bagkrop. Og så har doldkalen øh, to par store sammensatte øjne, der sidder her på siden. Et her og et her. Øh, og vender man den om på, øh, og kigger ind på busiden, så kan man se de her lemmer, øh, som har klosakse for enden. Og en dolkale, den lever i havet og kravler hen over havbunden, graver sig lidt ned i mudderet og leder efter muslinger, som den så samler op med de her klosakse. Så stopper den dem ind her i munden, og så tykker den sin føde med hofterne. Hvis vi tager bagkroppen, så har den også lemmer. Men her er lemmerne udformet som det, man kalder øh, boggælder, øh, hvor at øh, der sidder papirstønne gældefilamenter, øh, øh, som øh, ligner bladene i en bog og i hver eneste af de her papirstygne gælder, der flyder der blot blod, som doldkallen bringer ilt ud til sine organer fra. Så har den sådan her dolkeagtige vedhæng, som har givet dolkhalerne navn. De her dyr tilhører en gruppe af dyr, der hedder leddyr, og leddyr er en af de 35 dyrerækker, som findes i dyreriden. Og de nærmeste slægtninge er faktisk øh, landjordens æderkopper, øh, skorpioner og midder. Så når vi laver undersøgelser af dolkaler, øh, så kan vi faktisk lære meget om æderkopperne og ja, faktisk alle spindlernes evolution. Så det er altså skorpioner og midders evolution, vi også kan lære noget af. Og ser man på æderkoppen, så kan man faktisk genfinde nogle af de ting, jeg lige har beskrevet for dolkalen. Man kan se forkroppen med samme antal af lemmer, men her har vi altså nogle anderledes ben, der er tilpasset til, at man kan kravle rundt i et æderkopspind. Så har den en stor bagkrop her, og her ser man faktisk tilsvarende øh, åndedrætsorganer, men her er det blevet til boge lunger, fordi de er tilpasset et liv på landjorden. I dag der findes der fire arter af dolkaler. Øh, vi har en art langs USA's østkyst, herover fra Maine og ned til Mexico. Den amerikanske dolkale, øh, den hedder på latin Limulus polyphemus, opkaldt efter kyklopen, og det hensyder til, at dolkehaler de har øh, også øjne, der sidder her i panden, som er De har faktisk 10 øjne i alt. Og vores viden om, hvordan vores syn fungerer, det har man faktisk fra studier af dolkehaler. Så har vi tre arter i Sydøstasien her. De har en udbredelse fra den bengalske bugt i Indien og så over til Indonesien. Og det slutter lige her, ved, hvor vandet begynder at blive dybt, fordi dolkehalerne er knyttet til rimelig lavvandede områder og nord-syd går de altså helt op fra Japan og så ned til Indonesien igen. Og de tre dolkæler i øh, Sydøstasien er den japanske dolkhale, den indiske dolkhale og mangrovedolkalen. Vi har undersøgt de her dolkæler i alle de her områder, og når vi så har læst i litteraturen om dolkælernes udbredelse og taget ud til de her steder for at undersøge dem, så har vi rent faktisk øh, ikke kunne finde dem. Så de fiskere vi for eksempel har talt med i Thailand og i Malaysia har øh, rettet om at dolkhalerne kom op på land for at gyde øh, for 10 og 20 år siden, og når vi så skal ud og undersøge dem, så er det der simpelthen ikke længere. Hvis man ser på udbredelse forhistorie, så kan man se at de faktisk øh, har fandtes de fleste steder i verden. Øh, på det her kort, der kan man for eksempel se at man har fundet gamle dolkhal op i Grønland, man har fundet det i Nordamerika og så i Skandinavien, i England og i Sydtyskland, og hele vejen omkring Middelhavsregionen, og så også i Rusland og i Australien. Og deres forhistoriske udbredelse og deres nuværende udbredelse afspejles i, at de kontinentalpladerne over tid har bevæget sig. Hvis man tager og laver et stamtræ over dolkalerne i dag og inddrager den viden, man har om fossilerne, så kan man øh, øh, på stamtræet her se øh, til højre for det, hvor mange arter har der været over tid. Og hernede har vi Slurtiden, altså en periode, som øh, var for ca. 400-430 millioner år siden. Og så har vi Devon og kultiden og Perm og Trias, Jura, Krit, Tertiær og, og Kvartertiden. Og afslutningen af hver af de her perioder har typisk været markeret ved, at der er sket en eller anden drastisk begivenhed på jordkloden, der har medført en masseudryddelse. Og en af de største masseudryddelser, der f.eks. fandt sted, det var i afslutningen af permtiden her, der døde langt størstedelen af de arter, der fandtes på jorden dengang. Og det afspejles i, at antallet af arter af dolkehaler også gik tilbage. Så dolkehalerne havde faktisk deres storhedstid her i kultiden for mellem 280 og 350 millioner år siden. Og herover der ser man så de fossiler, der har levet på de pågældende tidspunkter. Så det her det er en af de gamle fossiler fra Silur, altså fra cirka 400 millioner år siden. Og den ligner egentlig dolkhælderne i dag i forbløffende grad. Den har den samme forkrop, den har bagkroppen, men det, som er kendetegnet for de gamle dolkhælder, det er, at bagkroppen er opdelt i segmenter. De er ikke blevet fusioneret, ligesom man kan se på de moderne dolkhælder. De moderne dolkhælder den type, der lever i dag, hvor vi har de fire arter heroppe. Der skal man faktisk, der skal man helt tilbage i juretiden, der kan man finde dolkaler, som fuldstændig ligner dolkalerne i dag. Og der er vi altså 150 millioner år tilbage i tiden. Og hvis man så ned til Sydtyskland i Solhofen, der har de en skiffer, altså en kalksten, øh, som har bevaret de her dolkaler så fint, som man kan se en masse detaljer på dem. Og her er der et repræsentant af fossilerne fra kultiden. Det er der, hvor man kender en masse fossiler fra. Men der er vi i gang med at kigge på de her fossiler, og så viser det sig at meget af det, man har beskrevet som forskellige fossile arter fra kultiden, det nok er stadier inden for samme art, men hvor man simpelthen har larvestadier i forskellige udviklingsgrad. Så det vil være at udrede det her. Så det kan være, at det her antal fossiler fra kultiden i virkeligheden er en misforståelse, men at det bare bygger over, at man har haft nogle særlige gode bevaringsforhold, der har bevaret en masse forskellige stadier af samme art. Denne her kalksten fra Solhofen i Sydtyskland, den har det er blandt andet der, hvor man har fundet Archaeopterus, altså den her dinosaur-agtige urfugl. Og der kendte man også de her spor fra kalkstenen, som man kan se her. Men man kendte sporene, før man kendte fossilet. Så faktisk er de her spor blevet beskrevet som en lille dinosaur, der har hoppet afsted i det våde sand. Så har man så først senere fundet fossil fossilet for enden af den her spor, og så kunne man så se, at man havde taget fejl. Det her det var spor efter en dolkale, en dolkale, som har kravlet op på land. Det grund til at dolkhalerne skal op på land, det er fordi de gør ligesom skilpæderne. når, når dolkhalerne de øh, formerer sig, øh, så foregår det på den måde, at øh, der er en hund, og så handen den har modificeret sit første par ben med klosakse. De er meget muskuløse, så den griber fat i bagskjoldet på hunden. Og så kravler de op på stranden sammen. Men her øh, har jeg været over at kigge på dem øh, i Delaware-bugten. Og der er det sådan, at en hunde, øh, der er mange hænder, der konkurrerer om samme hund. Så det her det er faktisk en hund, der ligger hernede i sandet. Og så er en masse øh, hænder, der ligger udenom og prøver at konkurrere om at befrugte de her æg. Det er utroligt øh, at opleve det her. Man går øh, i Delaware-bugten på en øde strand. Og så kan man simpelthen indstille sit ur. så kan man sige, at okay, om fem minutter så kommer dolkhænderne på land. Og det er fordi, de har koordineret den her gydeaktivitet med, at der er særligt højvande, som kommer med springflod. Så det er simpelthen månen, der bestemmer, hvornår dolkanerne kommer op og gyder. Og sådan en hund, der lægger 80.000 æg. Og det er altså ikke, man kan se med det blotte øje. Det er et enormt øh, som hun øh, kommer af med i løbet af en æglægningsbegivenhed. Og så passer det sådan, med de her æg, der bliver lagt ned i det våde sand, at de udvikler sig der. Og så passer udviklingstiden med, at larvene kommer ud af æggene når det næste store højvand det kommer. Se, når man nu kan forudse, hvornår dolkagerne kommer på land, så kan man udnytte det, og det har mennesket gjort. Så da nybyggerne kom til USA, der lærte de faktisk af de indfødte, indianerne, at hvis man tog de her de døde dolkager og pløjede dem ned i sin majsmark, så fik man et meget større udbydelse. Og det fik man sat effektivt i system øh, i Delaware-området. Det her det er et billede fra 1920'erne, og der var nogle driftige folk, som øh, gik ud, når dolkhandlerne kom op på land for at gyde, og samlede dem ind og stablede dem op. Så der i foråret og sommeren, der samlede de dolkhandlerne ind, og så lå de på stranden og tørrede, og der har været en utrolig råden stank her. Der har ligget tusindvis af dolkhandler og i, i, et halvt år. Og så har man, når de var tørre, øh, pulveriseret dem og hældt dem på sække og solgt dem som gødning. Og faktisk de her folk de fik udviklet noget landbrug fra nogle jorder, hvor der, der var meget ufrugtbar, og så fik de nogle fantastiske ferskenplantager ud af det her. Så dolkalerne oplevede jo en enorm drastisk nedgang i bestanden, da den her gødningbrug var praksis, og det, det var faktisk noget, man gjorde helt frem til 1950'erne i Delaware-området. Så sker der jo det, at man opfinder kunstgødning, øh, og det er så med til at redde dolkalerne. Og en anden ting er, at øh, det bliver populært at have sommerhus ved havet. Og jeg ved ikke, om I kan forestille jer, øh, hvordan man vil have det som som i sådan et område, hvor der ligger en masse rødende dyr. Øh, det var i hvert fald en praksis, der blev stoppet, øh, så dolkalerne fik en lille smule fred. Men øh, sidenhen der i starten af 70'erne, så blev det meget populært at, at spise øh, ål og kongsnegle, blandt andet til sushi. Og der finder man ud af, at dolkaler, specielt de store voksne hunde, som har æg, de tiltrækker altså netop ål og kongsnegle, Så man har altså i dag et meget intensivt fiskeri på dolkaler, hvor man bruger dem som mad. Og det har været rimelig ureguleret det her frem til cirka år 2000. Så dolkanerne oplever altså et massiv udnyttelse og store bestandsnedgange den dag i dag. Det kan man faktisk simpelthen se, hvis man laver en graf over hvor mange dolkhaler der er blevet landet siden 1950 og så frem til 2010. Og her fra hvor fiskeriet starter i 1970'erne, så er det altså fuldstændig ureguleret. Her der går der har man altså helt op at lande 3000 tons dolkhaler fra, Delavair, øh, fra fra USA's østkyst øh, og mest Delaware bugten. Og når det går ned igen her, der er det altså her er det altså myndighederne op at den er, den er galt. Øh, vi bliver nødt til at gøre noget for at begrænse, hvor meget man fanger de her dolkaler. Og så går man ind og lægger restriktioner på fiskeriet. Så der er simpelthen i dag kvoter og meget, meget nøje regulering af det her. Og en af de ting, myndighederne i USA også har gjort, det er, at i nogle stater er der simpelthen en lovgivning, der går ud på, at man, når man bruger en dolkale som madning, så skal man dele den op i fire stykker, og så lægger man dolkalen ind i en madningspose, sådan at man kan genbruge den som madning, når man hiver sin fangstredskab op af vandet og på den måde får man en, en bedre udnyttelse af, af dolkehællerne som mad. Ikke? Der er også andre organismer, der har udnyttet det, at man kan forudse, hvornår dolkehællerne kommer op på landet. Der er en masse trækfugle, øh, øh, som øh, har koordineret deres trækruter efter øh, det tidspunkt, dolkehællerne gyder på. Og her har jeg bare taget et enkelt eksempel med. Det drejer sig om den islandske ryle. Det er også en fugl, vi, vi har herhjemme, men... Øh, den, der er på det amerikanske kontinent, den har altså nogle trækruter, hvor den tilbagelægger forbløffende afstanden. En islandsk røgle, den har sit øh, øh, vinterophold nede i Sydamerika, nede omkring Ildlandet og i Brasilien. Og Når det så øh, når, når, når hen til forår og sommer, så tilbagelægger den altså et stræk, hvor den flyver non-stop 8.000 km fra Sydamerika øh, til Nordamerika hvor den så rammer kysten lige på det tidspunkt, hvor dolkhælderne gyder. Og den her enorme strækning, den tilbage 8.000 km, den tager så meget på energiressourcerne. Så de her dolkhælderæg, som er fyldt med blomme og næring, det kan tanke trækfuglen op på ganske kort tid, så den får energi til at tilbagelægge den sidste del af trækket op til de arktiske egne i Kanada, hvor den så yngler, og så flyver den så tilbage, når det bliver koldt og vinter til Sydamerika. En anden ting, som har troet dolkælerne, det er, at når mennesket har bygget bygninger og veje ude tæt ved vandet, så har man lavet kystsikring, og de kommer op til stranden og får at gyde på samme vis, som de altid har gjort. Og så bliver de jo fanget her mellem stenene, hvor de ligger og, og dør øh, langsomt. Se, der er en meget vigtig del af dolkhaler, som knytter sig til en medicinsk anvendelse, det er, at man fandt ud af, at dolkhaleblod, det er blot, når man tager en blodprøve fra en dolkhale, så indeholder det hemocyaninen, som på, virker på samme måde som vores hemoglobin, men det er blot fordi det indeholder kover, hvor vores indeholder jern. Men inde i det her blod der er der også nogle blodceller, som er møbeagtige, og de indeholder et stof, som reagerer ved kontakt med bakterier. Og det, det, den, den øh, egenskab, den kan man altså udnytte i dag, og det betyder for eksempel, at en sukkersyge patient, der skal sprøjte som insulin der har den insulin blevet testet med dolkalt blod. Så der er altså medicinalvirksomheder i USA, som udvinder blod fra dolkaler, og så udvinder de cellerne og laver et pulver. Og så bruger man det pulver til at teste medicin og medicinsk udstyr for, om det er fri for bakterieforurening. Vi har lavet nogle undersøgelser af dolkaler. Vi har blandt andet overrasket nok fundet ud af, at en af de fire arter, jeg startede med at sige, der lever i dag, Rent faktisk kan vise sig at være to forskellige arter. Vi har taget blodprøver på samme måde, som jeg viste før, og så har vi taget DNA ud af blodet. Og så har vi fundet, at her, hvor vi har Thailand og vi har Malaysia, der er øh, i Andamanerhavet her på vestsiden, der har vi en genetisk variant, mens vi i det sydkinesiske hav har en anden genetisk variant. Og det betyder jo selvfølgelig, at når vi skal rådgive myndighederne om at bevare de her dyr for eftertiden, så er det jo vigtigt at opdage så store forskel her, fordi man her er nødt til at have en bevaringsplan for den ene side og for den anden side for at bevare den genetiske diversitet hos dyrene. Når dolkalderne har den her udbredelse, så knytter det sig til, at de lever på lavt vand på kontinentalsoklerne. Og nu ser vi på det samme område med Thailand og Malaysia her. Og det her lyse område det afspejler, at det er lavvandet. Vi har det, man kalder Sundasoklen, en stor kontinentalsokkel. Og den har gennem tiderne jo, der har noget meget af de her områder været land. Og det kan man se på den næste slide her, hvor at man viser havniveauet, hvor at det er 40 meter lavere. Og hvis vi så tager en periode på de sidste 17.000 år, så viser det sig, at i omkring halvdelen af tiden, der har det, der er vand i dag, været land, og det vil sige, at Malaysia har været forbundet til Indonesien og Borneo, og at dolkalerne, der levede på den her side og på den her side, har været adskilt. Så vi kan altså ved at se på gamle havniveau forstå, hvorfor at vi har så forskellige genetiske bestande på de to sider af Thailand. Vi har også undersøgt dolkalerne i USA på den amerikanske østkyst. Der har vi på samme måde taget DNA ud af blodet. Og vi har faktisk undersøgt dem i hele deres udbredelsesområde herop fra nord i Maine, hele vejen ned langs østkysten ned til Florida og også i Mexico. Og på figuren her, der har vi lavet en grafisk illustration af, hvor forskellige genetisk er dolkalerne. Så hernede i Mexico er de meget ensartet, og det er de også op nord i Maine. Men her i midterområdet, der har man altså den store genetiske diversitet, og man har også de store bestande af dolkaler. Og det er lige præcis her, at man fisker dem øh, til, til madning. Så det er altså også i det område, hvor at det kunne være mest interessant at lave et område, hvor man kunne beskytte dem og bevare dem for eftertiden. Og når vi ser på det her område, så er der også en anden interessant ting at tænke på, og det er, at under sidste istid for 15.000 år siden, der bredte isen sig så langt ned i Nordamerika, at den faktisk gjorde det område, der i dag er det vigtigste for dolkælderne, fuldstændig ubeboligt for dolkælderne. Se, så vil jeg til sidst her øh, slutte af med det, hvor jeg startede, nemlig med øh, en dolkhæle, som er seks dage gammel, der ligger inde i ægget. Og den ligger altså og bevæger sig her. Man kan se benene og øjnene. Og så øh, sammenligne det med en dolkhæle, som er kønsmoden og kommer op på land for at gyde. Og her er der et barn på østkysten USA, der holder sådan en amerikansk dolkhæle i halen der. Øh, men det tager altså... 10 år for at den lille dolkhaler at blive så gammel, at den selv kan bidrage til næste generation. Og det er jo en ret vigtig ting i, i de her tanker om at bevare dolkhalerne for eftertiden.